Velkommen til H.C. Jacobsen, til en af Sønderjyllands største hobby- og kunstafdelinger. Så uanset om du skal klippe og klistre med børnene, lave gaver til bedsteforældrene, eller udfolde dine kunstneriske evner på anden vis, så har vi med sikkerhed noget, du kan bruge. Skal I holde fødselsdag, konfirmation, bryllup eller fester, så kan vi hjælpe med due, servietter, lys og meget mere til nu forglemmelig i dag. Vi glæder os til at se jer hos H.C. Jacobsen i Sønderborg.